Hej og velkommen til en lille unboxing af 2 høretelefoner. Først har vi det her headset. Her. Og så har vi det her. Og lad os bare komme i gang. Vi starter med at pakke den her over op. Den her. Okay, det er så lige lidt svært. Sådan. Så fik vi. Så det er så en fin indpakning. Det må man altså sige. Så er ikke noget i den. Det er faktisk store og seje. Og de er tunge faktisk. Wow. Okay, de er gode, og jeg kan næsten ikke høre, hvad jeg siger. Så det er jo bare et godt tegn. De er faktisk rigtig gode. Den piller vi af nu. Og så åbner vi lige den her. Det her, der kan man trække, og så skulle man åbne den. Nej, det gør vi ikke, fordi jeg tror, vi ødelægger vores mine fingre, og det gider jeg faktisk ikke. Ja. Sådan, så skulle vi bare gøre det. Sådan. Så er der sådan en her, så vi kan åbne. Og så er der et stort klistermærke. Jeg aner ikke, hvad man skal bruge det til. En brugsvejledning til, hvis man ikke ved, hvordan man bruger et headset. Så er det mærkeligt. Og en eller anden ting. Så er der sådan et stykke plastik. Og så har vi det her. Vi piller lige den her ud. Der er nemlig sådan en lille ekstra en. Se. Så bliver jeg lige nødt til at pille den op her for at vise det. Ja, det er så lige lovligt svært. Nej, det var det så ikke. Se. Så er det til viset. Fordi den her nu er det iPhone-stik, så du både kan høre musik, eller høre noget, og så kan du også hvad er det nu? Bruge mikrofonen i iPhone. Men hvis du skal bruge computer, PC, ved det ikke lige, så kan du stikke den i der, og så kan du se, så kan du bruge mikrofon og høretelefon. Og det er jo rigtig smart. Og de er også meget behagelige. Ja. Så det var vist alt for i dag. Hej hej.